Mind du dit revgaf, så er det fandme at klippe revmærken igen i dag, fanden gamme, eller klippe mærken. Ja, det er et af fyrværkeri i år, på grund af olie størkel flyver rundt. Ja, for nogle år siden, der prøvede jeg at få en raket i rev, fanden gamme, der var til klippe mærken. Ja, jeg lavede fanden gamme skylder til morgen, du var fanden gamme, men jeg så der Mars og Bounty og Snickers og Milky Way og olie det planete, det. Så jeg fik den der uge af to, må man sige. Ja, fanden gamme. Og ja, det gik da et par dage inden jeg kom ned. Så det er nok det for, at det skal jeg jo, for det er olie stokke, de flyver rundt. Hvis det er noget ferie, en raket i rev, du skylder til i morgen, du, det ville da være søgn, du, det ville da være søgn. Ja, det ville da fanden gamle. Jeg sagde bare, af for satan, af for helvede, du. Ja, det er... Det er for en gang med et sjaw, du er nede.